Det vi rigtig gerne vil høre fra i forbindelse med høringsfristen, der udløber her den 20. august, som har hele sommerferien til at give sin mening til kende, det er problemstillingen omkring de fysiske rammer, altså er vores idrætshaller og vores anlæg, er de ligesom up to date i forhold til, hvad man rent faktisk styrker af foreningsliv og idrætsgrene. De er bygget tilbage i 60'erne og 70'erne, dengang foreningslivet så anderledes ud. Så det er noget, vi rigtig gerne vil høre, om det passer ind. Samtidig så er der også debat, problemstilling omkring det uorganiserede over for det organiserede, altså dem, der bare løber en tur i skoven eller cykler en tur på landevejen. Og dem er der jo flere og flere af, der også går i fitnesscenter osv. Så hvordan løser vi den udfordring også, og er det noget, vi skal løse overhovedet? Og den sidste ting, vi rigtig gerne vil høre om, det er, hvordan vi får flere med. Ældre, folk, der ikke har så mange penge at rute med, og så også flere ude fra udkanten af kommunen. Jamen i forhold til den udvikling, der sker på idrætsområdet, så har vi som Horsens Kommune gerne vil imødekomme den udvikling. Så det vi har gjort med vores idrætspolitik, det er at prøve at komme med nogle eksempelprojekter, og prøve at komme med nogle metoder eller nogle løsninger på, hvordan vi kan imødekomme den her udvikling. Altså vi ser for eksempel et større behov for fleksibilitet i vores haller. Vi ser en større fleksibilitet i forhold til de idrætsudbud, der nogle gange er. Så med den idrætspolitik, tror jeg faktisk, eller så vil Horsens Kommune prøve at komme den her udvikling i. Idrætshallerne svarer altså ikke til de nutidige krav. Og man kan sige, at der kan vi imødekomme meget af den her udvikling ved at bare tænke anderledes. Altså, vi behøver sikkert at have en hel hal, hvor der står to og spiller badminton. Der kan være 8 eller 10 hold, der står og spiller badminton inden nogen samme hal. Så det er sådan meget med strukturspørgsmål, og der kan vi komme rigtig langt ved små værktøjer. Jamen det er jo klart, at så snart vi får nye idrætsgrene og nye foreninger, så skal der nogle helt andre lokaler til. Det kan være små rum eller mere fleksible rum, hvor der er spejle, og det kan være nogle klatrevægge og så videre. Ikke? Så det er nogle nye ting, og det er også det, vi rigtig gerne vil høre brugerne om og foreningerne om, hvad det er for nogle nye ting, man skal tænke. Så vi ikke bare får mere af det samme. Handler forslaget som individuelle behov eller om foreningslivet? Så jeg synes, ud fra den idrætspolitik, vi har fået, der har vi ligesom prøvet at tage udgangspunkt i begge dele. Altså, vi har både lagt op til, at foreningerne de skal være bedre til, eller foreninger og kommunen på tværs skal være bedre til at samarbejde. Men vi også samtidig har haft den erkendelse af, at vi har også en del borgere i Horsens Kommune, som også bruger de selvorganiserede, altså tager løbeturen, tager turen i fitnesscenter. Og dem har vi egentlig også fået inddraget i idrætspolitikken, så vi synes faktisk, at der har været plads til begge to. Sådan vi ikke, jeg vil ikke sige, at vi satser på en af dem, men jeg synes, at vi har gjort plads til begge to. Men er foreningslivet faktisk truet af en øget individualisering blandt brugerne? Jamen altså, det ser det jo måske lidt desværre ud til. Altså, jeg håber da også på, at vi fortsat får et stærkt foreningsliv i Horsens. Der er rigtig, rigtig mange frivillige, der gør en vigtig opgave for at, hvad skal man sige, danne unge mennesker også. Man kan bare se her bagved os, hvordan det er at kunne indgå på et hold. Og det den har en rigtig vigtig værdi, tror jeg, frem for bare at kunne være solospiller. Så jeg håber da på, at man kan få stadigvæk et stærkt foreningsliv i Horsens. Det er da helt overbevist, man kan. Kan idrætsforeningerne blive attraktive for travle mennesker, der ønsker mere fleksible tilbud? Ja, det regner det med, at de kan. Altså, vi har hjulpet en lille del ved at sørge for, at man kan komme ind i idrætshallerne noget oftere. Altså, det vil sige, der er selvbetjening på, så man egentlig kan komme ind, når man selv har tid, og ikke når hallen har tid. Så jeg tror, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at foreningerne tænker, hvordan kan vi gøre det mere fleksibelt tilbud. Og der er jo mange muligheder. Det kan være, man skal til at arbejde noget mere i weekenden, eller hvad det nu kunne være. Altså, vi har lagt meget vægt på hele processen i selve det her forløb med at få inviteret alle vores idrætsforeninger, interessenter, vores sportsomslutninger osv. til ligesom få en god debat omkring, hvad vil vi gerne med vores idræt her i Horsens Kommune nogle år fremover. Og det har vi så fået nogle rigtig gode resultater ud af, nogle rigtig gode hovedpunkter og nogle målsætninger, som vi har arbejdet ud efter. Vi har fået kom i kontakt med foreninger på den måde, at de gerne, eller de har fortalt os, hvordan de gerne vil arbejde, have vi arbejder i fremtiden. Hører eliteidrætten også med i en kommunal idrætspolitik?
Ja, det er der i hvert fald mange parter i en kommune, der synes, det er vigtigt, at man kan sige, i en idrætspolitik, der hører sig både elite og bredde, og det handler selvfølgelig også om at få det her samspil mellem eliten og bredden. Og der synes jeg, der er nogle retninger i den her forslag, altså den her idrætspolitik, som tager udgangspunkt i den aftale, Horsens Kommune lavede med Team Danmark helt tilbage i 2008, som handler om eliteidræt, men som måske i højere grad handler om talentudvikling og også samspil mellem både eliten og bredden. Så det synes jeg er vigtigt i en idrætspolitik, at den kan rumme eliten også. Så der satses på udvikling af talenter? Ja, man kan sige, og det er igen tilbage til udgangspunktet med aftalen med Team Danmark, hvor det helt centrale det er talentudviklingen, som er en platform for at udvikle selvfølgelig talenterne, men også eliteidrætten på den lange bane. Og det er faktisk også en retning, som eliteidrætsklubberne i Horsens Kommune og Eliteidrætsrådet har valgt at tage til at sige, at man vil gerne understøtte eliteidrætsklubberne, men sådan den daglige drift af dem og den udvikling, den står klubberne selv for, men man vil være med til at understøtte fremtiden, altså talenterne, og give dem en god platform for at udvikle sig. Det er et afsnit om de store idrætsbegivenheder. Handler det om idrætspolitik eller snarere om Horsens på landkortet? Jamen det har også et idrætspolitisk sigte. Man kan sige, at hele Horsens Kommunes sats på kulturområdet har jo givet genklang i Danmark. Og det er egentlig også at bruge den her positive effekt og jævnføre her det sidste store arrangement, som var Giro d'Italia. Altså kan der skabes nogle idrætsevents, som har også en lokal vinkel og giver mening for det lokale idrætsliv, så er det noget, som der er lagt op til, som klubberne har budt ind på, Eliteidrætsrådet har budt ind på, som kunne være interessant. Men jeg synes også, det er vigtigt at sige, at klubberne har også haft den vinkel, at det skal være noget, som giver mening for den lokale idræt og den lokale klub. Så det skal ikke være en idrætsevent for enhver pris. Det skal være noget, der kan smitte af positivt i sådan en kommunal kontekst.